Hej, mit navn er Edin Heider, og jeg ejer en virksomhed. Det har jeg gjort over 20 år. På den baggrund har jeg haft mulighed for at tale med over 1000 iværksættere, som har jeg hjulpet med i gang. I dag vil jeg egentlig fortælle dig en 5-punktsplan, som du kan bruge, når du egentlig gerne vil starte din egen virksomhed. Når du skal starte din egen virksomhed, så er der rigtig mange overvejelser. Nogle af dem vidste du godt, at det er der. Nogle af dem vil du lære undervejs, og nogle af dem skal du lære, for at egentlig klare dig som en god iværksætter. Punkt 1 er din forretningsidé. Det er vigtigt, at du har faktisk en forretningsidé, ellers skal du ikke komme i gang. Det du skal tænke på, er det din egen idé, eller er det en kopi af andres idéer. Når det er din egen idé, så skal du selv tænke tanken om, hvad er det du sælger i din virksomhed. Sælger du service, sælger du ydelser, sælger du produkt, eller sælger du måske varer. Det ligner hinanden, og derfor er det vigtigt, at selvom det er din egen idé, at du tænker dig godt igennem, hvordan er det hænger sammen for dig. Hvis du tænker, at det er måske en kopi af andres idéer, så tænk dig godt om. Find ud af, om det er det, du gerne vil, om hvordan kan du passe den ind i forhold til det, du gerne vil her og nu eller i fremtiden. Og din forretningsidé er meget vigtig på længere sigt, fordi det danner grundlag for din forretningsplan, det danner grundlag for dine produkter, det danner grundlag for budget, det danner grundlag faktisk for alt det, du kommer til at arbejde med i fremtiden. Og derfor er det jo pointen, at du har en idé, som du kan stå inden for, og du kan arbejde med, og du kan udvikle på længere sigt. Din egen idé, det er den, der skal bære det hele. Punkt 2. Afklaring. Du skal afklare med dig selv, om det er dig, som er iværksætter. Hvordan er det at være iværksætter? Kan du tåle op- og nedgang? Kan du egentlig arbejde, når andre holder fri? Vil du gerne yde ekstra indsats? Hvordan er det du reagerer, hvis det ikke går dig, som de skal? Afklaring er en af de vigtigste punkter i forhold til det at være iværksætter. Forventningerne er, at man arbejder lidt, tjener mange penge, og så er man i gang. Det er langt fra sandheden. Du skal egentlig som iværksætter afklare med dig selv, hvordan og hvorledes egentlig du kan klare dig som iværksætter her og nu, men også på længere sigt. Har du støtte i dit netværk, familie, venner eller andre, der kan hjælpe dig med virksomhed? Hvis du står helt alene i den sidste ende, så bliver det nok lidt svært, fordi det er svært at starte helt alene fra bunden. Der er sikkert behov for lidt hjælp. Hvem er det, der kan hjælpe dig undervejs? En del af afklaringen handler også om du er iværksætter. Det betyder egentlig, at du kan iværksætte tingene, og så kan andre egentlig tage over. Eller om du er iværksætter, som egentlig også kan handle og sætte action efter handlinger. Det vil sige, at om det er dig som sådan, der kan egentlig klare både det arbejde på kontor, eller arbejde ude i marken, eller kontakte kunderne, eller hvad det måtte være. Punkt 3. Det økonomiske. Det handler om at få lavet et simpelt budget i starten af din virksomhed. Du skal spørge dig selv i starten, hvordan kommer du i gang? Det vil sige, om du har penge selv til at starte, eller om du skal låne nogle penge fra nogen. Det handler egentlig meget om etablering, eller etableringsbudget. Som sådan, du skal tænke på, hvordan kommer jeg i gang med min egen virksomhed. Så kommer vi jo videre til næste budget. Det hedder driftsbudget. Driftsbudget handler meget om, hvordan drifter du en virksomhed. Hvordan får du indtægter og udgifter, det passer sammen. Hvor kan du købe dine varer billigt og sælge dem dyrere? Eller egentlig optimere det hen ad vejen. Og derfor er det jo vigtigste på at lave det her budgetter så hurtigt som muligt. Det er ikke muligt at få lavet en driftsbudget, som du rammer 100% fra starten. Derfor er det jo dine antagelser, der er gældende i den her sammenhæng. Det vil sige, at hvad er det egentlig, du har fundet frem til i den her sammenhæng? Hvordan kan du beregne dine produkter og de varer, du gerne vil sælge? Og hvor mange vil du kunne sælge det til? Derudover har du de udgifter, som du har i din egen virksomhed, som du egentlig har antaget, at det vil være så høje eller så lave. Og i den sidste ende får du egentlig en driftsbudget, der er gældende måske et år i gangen, som egentlig skal rettes løbende. I starten vil du få flere udgifter end indtægter.
men med tiden vil de så udjævne sig, og så vil du få formodentlig flere indtægter end udgifter. Når du får lavet de her budgetter, så kan det godt være en god idé at spørge nogen, der har forstand på budgetterne. Er det okay? Kan det gøres bedre eller anderledes? Punkt 4. Markedet. Det vil sige, at markedet handler meget om kunder og konkurrenter. Dataindsamling skal foregå hele tiden og allerede fra starten. Kunderne, hvem er det? Hvor er det? Hvor mange er det? Og de informationer, den skal du bearbejde for dig selv. Konkurrenter. Hvor er de? Hvor mange er det? Hvad laver de? Hvad er deres pris? Kunder og konkurrenter, de spiller jo sammen, og de udvikler sig hele tiden. Og derfor er det vigtigt for dig, at du ikke bare går i stå, når du har lavet den første analyse. Lav markedsanalyser hele tiden. Konkurrenterne udvikler sig og bevæger sig og bliver bedre og bedre. Og derfor skal du selv holde øje med, hvad det der foregår. Punkt 5. Selv. Hvordan kommer du i gang med din selv? Er du god til det? Kan du finde en, der er bedre end dig? Selvstrategi er også vigtig for dig fra starten. Du skal egentlig tænke på, hvordan kommer jeg i gang med min selv? Hvad for nogle metoder vil jeg bruge? Hvad for nogle medier vil jeg bruge? Hvor mange penge vil jeg bruge? Og får de lavet, sæt et system eller kalender, således at du gør det. Og det vigtigste i hvert fald for dig i selvstrategi som startup er, at du er der hele tiden for dine kunder og for dine konkurrenter. Det kan sige, at du har din virksomhed, og den udvikler sig. Det vil sige, at desto flere mennesker, der ved noget om dig, desto er det bedre for dig. Og derfor skal du ikke stoppe bare efter en plan, som du har lavet, men så skal du udvikle den på længere sigt. Du skal være bedre og bedre til det, og der er masser af muligheder for at blive bedre til det. Du kan benytte dig egentlig af alle de midler, som du egentlig har til rådighed for at komme i gang med selv. Selv er meget vigtigt. Den handler meget om, at du skaber nogle indtægter af din virksomhed, og den skal du skabe løbende. Hvordan kan jeg få de her kunder, at du kommer til mig hele tiden? Og jeg kan egentlig optimere indtjening hele tiden. Der kan ske det, at du mister nogle kunder. Du kan egentlig spørge dem selv. Du kan få lavet din analyse af dine salgsmetoder. Virker det, eller virker det ikke? Når vi laver alle de her 5 punkter, vi kan summere det op og sige, at vi laver en forretningsplan. Og forretningsplanen skal du bruge allerede til banken, til agenterne, til samarbejdspartnere, til messer osv. Og forretningsplanen vil der være i den sidste ende resultat af alle de her 5 punkter. Og så er det vigtigt i hvert fald, at du har en forretningsplan, som ikke er statisk. Du skal lave om, opdatere, optimere og tilpasse forretningsplanen. Det vil være det hele, i hvert fald for dig som startup, og benytte dig af det her 5-punktsplan og komme i gang med den. Det er så simpelt. Held lykke med det.